gå lige væk. Gå væk. Gå væk, for jeg skal køre rigtigt. Jeg skal køre også jer derhjemme. I skal lige gå lidt væk fra skærmen, fordi nu... Nu skal jeg køre rigtig stærkt. Lad os gå. Nu må vi se, hvad tophastigheden blev. 49,5 km i timen. Selvfølgelig med en lille smule medvind. Nu skal jeg rigtig godt efter derhjemme. Drenge, drenge. Jeg lige vil lave et legendarisk oplæg inde i kameraet, så skal I ikke bruge de der boremaskiner. Det er ret irriterende. Lad mig lidt. Må jeg låne de der boremaskiner der? Det er for en sindssygt god idé, Chris. Nu skal jeg altså høre rigtig godt efter derhjemme. Jeg har altså monteret to af de her boremaskiner på min spritnye cykel. Cyklen, den har 6 gear, og omkredsen på hjulene er 210 cm. Alt originale dele, undtagen de to boremaskiner, jeg har monteret på kranken af cyklen. De tager hver især 820 watt. Det svarer altså til 1,09 hestekræfter per styk. Og så kan jeg sige, de kører med 450 omdrejninger i minuttet. Vi har lavet håndbremserne som en slags gashåndtag, så jeg kan styre boremaskinerne herfra. Og det har kørt på den helt normale, hårde, kedelige standard måde, der kunne jeg yde en tophastighed på 49,5 km i timen. Men nu bliver det fedt, fordi nu er det bare ud at give den fuld skrue. Eller, var det meget sjovt? Hvad siger man så? Det kan man jo sagtens jo. Max-hastigheden blev, hold nu fast, 60,4 km i timen. Altså Mads, jeg bare siger, jeg ved, du har en elcykel med det her, ikke? Det kan altså noget. Den fik i hvert fald fuld skrue, så meget kan jeg sige. Vi ses.